Nogle vil kalde dem genier. Andre vil kalde dem nørder. Men vi kender dem som seerne. Du møder dem på skolen. Du finder dem på første række. Men virkeligheden er en anden. I næsten 3 år har de holdt det skjult. En klasse. En leder. Velkommen til samlingen. Det er faktisk meget trist morgen. Det der er sket i går aftes er, at Eva Toft blev overfaldet og fik... Eva har det heldigvis godt, men hun fik altså frastjålet noterne til Homers Iliade. Og tilsyneladende er hele notapparatet også til Hibias Meier gået tabt. Fuck. Hvad værre er, det er manden, der klapper på 1 og 3, der står bag. Ikke 1 og 3! Jeres opgave er ganske enkelt. Gå ud, indfange ham og bringe dette uvurderlige materiale tilbage til SAG. I har 24 timer. De har kun 24 timer. Har vi kun 24 timer? Jamen, hvad med MGP? De må droppe MGP i en højere sagstjeneste. Afgang. På jagt efter sandheden skyr de ingen midler. Nej. Man kan altså ikke klappe på 1 og 3. Det kan man simpelthen ikke. Hey, vent dig! Nu! Nej! Hey, ikke. Tak. Tak! De må ofre alt. Nej. Vi bliver lige nødt til at gøre Netto. Ja. Drenge. I kamp for kærlighed står de ansigt til ansigt med ondskab. Nu kommer sandheden.